Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Hvis jeg glæder min video, kan lide dem, så like og subscribe. Hej og velkommen til GamerGranny.dk. Der er kommet en ny Secret Challenge, som jeg lige vil vise jer en gang, hvor I kan finde hen. I skal tre forskellige steder hen, men de ligger ret tæt på hinanden, så prøv lige en gang at kigge med her. De tre steder, vi skal hen, er her lige ude ved spidsen. Og over på Coral Cove og op ved fyrtårnet. Lad os tage et kig på det. Vi har fyrtårnet her, og lige ud Coral Cove, og hernede på denne her grønne tange, der stikker ud, lander vi lige her første gang. Sådan her, så slår man på den, og så kommer den første svings frem, og det er sådan en egyptisk figur, der er ved pyramiderne i Egypten. Vi tager over til Coral Cove. Jeg tror lige, jeg så nogle i vandet. Må jeg lige tage et våben her. Og så den her slå på den, og der er nummer to. Og så tager vi lige over til fyrtårnet her. Og der er nummer tre og den sidste. Lige her, sådan, 25.000 XP. Jeg ønsker jer en rigtig god fornøjelse.